Yes, jeg skal forklare lidt om kost, blodsukker og diabetes i den her opgave. Jeg skal først starte med at fortælle, hvad vores hypotese har været for det forsøg, vi har lavet om blodsukker i klassen. Vores hypotese lød sådan, at blodsukkeret er moderat stigende for bananer, da bananer indeholder kostfibre, som tager længere tid for enzymer at nedbryde. Vi havde i vores gruppe mig som testperson til at spise bananerne. Vi havde udover det også valgt en masse andre fødevarer. Vi havde valgt bananer, som jeg spiste, ja. Så havde vi en kontrol, som hed glukose, det hvilket er ren sukker, som er hvad vi får optaget i kroppen. Så havde vi krydderboller, rugbrød, cola, chokolade og æbler. Det har vi så fået lavet en graf for, som vi kan se her, hvor at de forskellige fødevarer er indikeret med diverse farver og tegn. Her er banan, som er vist som en lille blå rodeform. Bananen startede med at have et blodsukker på lige under 6, og så kan man se, at det er langsomt steget, så lige nået toppen herover ved 8, eller lige 7,9, og så falder det lige så stille igen. Men hvis vi skal sammenligne banan med en anden fødevare, så har jeg tænkt at forklare lidt om colaen, fordi hvis vi kigger helt tæt på, cola er de små krydser, som stiger markant. Altså de her. Og som vi kan se, så starter cola også med at have eller cola-personen med at have et normalt blodsukker, men at der skal ikke gå særlig lang tid, før det stiger. Hernede har vi tiden. Og vi kan se, at efter blot 10 minutter, så er blodsukkeret steget til 8, og det kom helt op på 10 næsten. Så skal vi også lave en vurdering af de forskellige fødevarer inden for det glykemiske indeks. Sådan her, der havde vi ren glukose som en kontrol, hvilket var hvad vi tog som 100%. Og derudfra, der omregnede vi de andre fødevarer om til deres hvad deres glykemiske indeks ville være. For eksempel rugbrød. Rugbrød var rigtig godt, da vi kiggede nærmere på det, fordi at det styrker fordøjelsen. Da der er rigtig mange kostfibre i, så sker det, at tarmen er i bedre bevægelse, hvilket gør, at forskellige dele af tarmindholdet, kan man sige maden, bliver transporteret hen til områder, der er specialiseret til at optage lige præcis de forskellige ting. Fiberne er lavet til at absorbere galdesyren, så derved kan vi egentlig tvinge kroppen til at producere mere galle. Det er rigtig godt, fordi at leveren skal bruge kolesterol til at lave den her galdesyre, og processen er med til at sænke kolesteroltallet. Og hvis det er med til at sænke kolesteroltallet, så er det generelt, at vi får en bedre sundhed, men egentlig også bedre med til at forebygge sygdomme. Vi havde nogle lidt sjove tal på den her graf, fordi at for eksempel chokoladen var ikke særlig høj i den stigning. Den havde en lidt sjov kurve, da den steg lidt og faldt lidt. Hvis vi kigger helt nærmere her, så er det den nederste cirkel, de nederste cirkler. Så vi kan se, at det starter ud sådan i et mere normalt blodsukker, men derfra så går det lidt ned, og så går det opad, og så går det ned igen, og op og ned igen, og op og ned igen. En af fejlkilderne her kan jo selvfølgelig være, at alle mennesker er jo ikke ens, så den her person kan måske have en anden måde at optage chokoladen på i deres krop. Ja, resultaterne var nogenlunde, som vi havde forventet. I så fald var cola i hvert fald med til, hvad vi havde forventet. Den steg rigtig hurtigt, og den faldt også rigtig hurtigt igen. Men sammenlignet med en fødevare, som havde et højt fiberindhold, for eksempel rugbrødet, som havde en meget mere stabil og moderat kurve, der gik op i langsomt blodsukker og faldt lige så stille igen. Dog overraskende var der chokoladen, som havde ikke lige så høj stigning som colaen,
Men det kan selvfølgelig også skyldes, at der er en meget højere koncentration af fedt i chokoladen end sukker. Men udover det, så gav det også et lidt mærkeligt resultat. Så skal jeg også give nogle forslag til, hvordan forsøgsresultaterne ville have set ud, hvis forsøgspersonen havde været en person med ubehandlet diabetes. Og hvis den her person havde været, eller hvis en af personerne havde været en person med ubehandlet diabetes, så ville blodglukosen i personens krop stige meget, meget, meget højere, eller meget mere voldsomt, end de raske personers. Da personen i hvert fald ikke kunne producere et funktionsdygtigt insulin, som er jo det, man skal bruge til at transportere glukosen igennem glukosetransportørerne fra blodet og til cellerne. Det er sådan, det vil altså være en forlængelse i fald af blodglukosen i forhold til de raske mennesker. Så er der også nogle begrundende råd, som jeg skal opstille til både kost og levevis på baggrund af forsøget og vores viden fra vores lektie. En generelt råd er i hvert fald at have en varieret og god kost, som har den anbefalede mængde protein, fedt og kulhydrat, men helt klart også, at man spiser flere måltider, men mindre måltider. På den måde kan man så få spredt energien og blodsukker ud over hele dagen, i stedet for at man har 3 store måltider. Og det er rigtig vigtigt, at man får styr på sit blodsukker, fordi hvis ikke at man passer på det, og man holder det i hvert fald til det normale, så kan det i hvert fald give nogle meget hårde konsekvenser i form af, at hvis man har nogle svingninger, der bare kører op og ned, så kan det ramme et tidspunkt, hvor det enten bliver for lavt eller for højt, så man kan endda besvime eller få det rigtig, rigtig skidt. Det kan også være med til at påvirke ens koncentration og ens fokus. Man kan være rigtig, rigtig træt, og man kan være rigtig, rigtig frisk på et splitsekund. Her er en del, der skal forklare lidt om et forsøg, der blev lavet med en person, der havde MODY, sukkersyge, og en person, der var rask. De begge to indtog 100 gram ren glukose, og der fik vi 2 grafer ud fra her, som vi skulle forklare lidt om. Vi kan se, at det er 2 grafer for glukosekoncentrationen i blodet og insulinkoncentrationen hos en person med den her specielle type sukkersyge. Vi kan se grafen for glukosekoncentrationen her. Der stiger personen med sukkersygens glukosekoncentration meget hurtigt og meget kraftigt, sammenlignet med den anden rask person glukosekoncentration, som knap nok lige stiger, før det falder igen. Vi kan se, at det er simpelthen på grund af, at den syge person ikke er i stand til at have den egenskab at kunne producere nok insulin i kroppen. Hvorimod den raske person har egenskaben til at aktivere de her glukosetransportører og åbne cellerne op for glukoseindtaget. Hvis vi så kigger på insulinkoncentrationen, som er her nedenunder, så kan vi se, at i blodet er insulinen hos den her MODY-patient stadig ikke nok i takt med, at insulinen indtaget her sammenlignet med den raske person jo knap nok lige stiger op, kan man sige. Det betyder, at der ikke rigtig er nok insulin i blodet til at aktivere glukosetransportørerne i alle cellerne, og derfor kan personen ikke indtage glukose, hvilket stemmer ret godt overens med den her figur. Ved en type 1 diabetiker vil insulinkoncentrationen ved den her graf være helt i bunden af y-aksen. Og det skyldes simpelthen, at type 1 diabetikere ikke er i stand til at producere insulin her af sig selv. Det medfører simpelthen, at glukosekoncentrationen i blodet stiger meget hurtigt og falder meget langsomt. Derimod ved en type 2 diabetiker, der vil man igen observere en stigning af glukosekoncentrationen, som den her MODY-patient, men vi vil også have en svag stigning i selve insulinen. Glukosen vil falde rimelig langsomt, men den vil falde. Og grunden til, at det her er type 2 patienter godt kan producere insulinen, dog er det altså, at man nedsat produceret, altså de så ikke producerer særlig meget.
Herudover så skal jeg også forklare baggrunden af resultaterne på den anden figur, vi har fået, af en MOD sukkersyge nedarvning. Og jeg skal også angive, hvilke genotyper det henholdsvis er for denne person og denne person. Sygdommen er en dominant autosomal, og det kan vi simpelthen se ved, at der er en rask mor i spil. Og det vil sige, at hun ikke kan give sygdommen, altså give det syge gen videre, uden at der skal være 2 syge alleler. Og det vil sige, at det vil også, så vil der have været en recessiv sygdom, som ikke kan træde i kraft. Yderligere kan sygdommen ikke være kønsbunden, det vi har i generation 3 og 5. En rask dreng, og det vil så sige, at hvis sygdommen var y-bunden, så ville den altså ramme alle drengene. Yderligere kan vi sige, at sygdommen ikke er recessiv lille x-bunden, da den så også den ikke vil kunne ramme drengene i generation 2, og så set her, da de kun får ydet fra faren. Sygdommen er på den her baggrund autosomal dominant og er nedarvet gennem sygedominant alleler fra farens side. Genotypen for henholdsvis I1 er faren, som er lille x, stort x, og hvor det store x er den syge allel. Og vi er bevist overfor, at den ikke kan være recessiv, og derfor må faren simpelthen have en dominant sygdom, eller dominant sygt gen. Derudover så er genotypen for den her I4 henholdsvis en pige, som er 2 små x'er. Det vil sige, at pigen vil være homozygot med 2 recessive alleler. Hvis pigen modtager en recessiv allel fra moren og en recessiv allel fra faren, hun er så være rask.